Ja, det er en Sun. Ja, vi har forladt Hoakin-lejren og er nu på vej op mod Tokino. Men der er lige et par bjergtoppe, der skal bestiges først, før vi når det op til. Og det går op og op, og nogle gange går det langt ned igen. Med store trin og små trin, sten og Tokino. Og så er vi på vej ned af igen. Og vi skal jo op, og vi skal ned. Og vi skulle gerne være i Santo Domingo klokken 3. Og vi var lovet, at vi skulle være der klokken 11.